Hej og velkommen til. I dag der skal vi spille bingo, og det var meningen, at vi gør det i Creative, og så lave sådan en boks. Vi har lavet en boks hver, hvor vi så skulle ind og aflevere tingene på sådan en bingo-kort. Men det fungerede ikke for de items, så vi begyndte at despawn, og det synes vi var lidt læserende. Så vi valgte at gå ind i et normalt game i stedet for. Og så skulle vi så fuldføre sådan et bingo-kort, som jeg viser lige om lidt. Først en række, så to rækker, og så fuld plade. Det sidste, allersidste game, der sagde vi, at man godt måtte upgrade. Fordi vi manglede lidt, og det tog lidt tid, som vi skulle sidde hele natten. Men det hele giver sådan lidt mening, når I ser det. Jeg viser det her, der kan I se. Det der fine bingo-kort, som Bimsen har lavet. Det er lavet ud fra det der Creative, så sådan noget med minigun og heavy sniper og sådan ting, man ikke kan få ind i Creative i Battle Lab hedder det. Det er ikke med, men det må jeg lige leve med. Det jeg tænker, jeg gør, det er, fordi det er måske rart nok at have det kort, der så man kan holde øje med, hvad der sker. Jeg tænker, at jeg sætter det et sted på skærmen, i sådan en lille udgave. Det kan være, at jeg sætter det herovre, eller et eller andet. Nu må jeg lige se, hvad der passer bedst. Men så gør jeg billedet noget mindre, så det ikke fylder så meget, så man stadig kan holde øje med det, og stadig se, hvad det er. Men det skal ikke sådan, at det fylder hele skærmen, for det er for meget. Og så tænker jeg, at jeg sætter nogle små krydser undervejs, så I kan se, hvad jeg har og hvad jeg ikke har. Det er lidt nemmere, end at, ja, det, jeg skulle sidde og krydse af på min telefon. Der havde et billede, så sad jeg og krydse af hver gang, fordi... Ja, det kunne man sikkert gøre på computeren, det var bare nemmere, men nu gør vi det sådan her. Ja, det var mega grineren, og vi havde nogle gode games, og det var faktisk, ja, det var meget sjovt. Så det får jeg nogle clips af her. Sort skærm. Jeg skal lige hurtigt sige, I må også meget gerne subscribe og like videoen, hvis I ikke har gjort det. Det vil sætte kæmpe stor pris på. Nu snakker jeg ikke mere. Lad os komme i gang. Vi skal spille bingo, dreng. Ja. Yeah. Vi har alle sammen fået udleveret en plade. Det er den samme plade, vi alle sammen spiller med. Blad, bingo med sådan er det nu. Vi skal ind og spille nogle normale games. Lige så snart der du får våbnet, så må du krydse af for din eget lille bingo-kort. Ingen fra holdet må samle det våben op. Vi spiller det bare sammen. Spiller normale games lige så snart, der man skaffer noget loot for en person, man har nugget. Hvis der er noget, der kan bruges, må du også krydse af, hvis du lader det ligge. Som sagt, ingen andre må samle det op. Det er reglerne. Vi resetter ikke bordet mellem forskellige games. Hvis der er en person på holdet, der er død, må du ikke krydse noget af. Alle fire skal være lige, hvis der er du kunne sætte den af. Ja. Yes. Okay, det er okay. I må sætte lave en custom intro, fordi det er blevet lort. Men vi er lige om reglerne. Ja, men jeg tror, vi er ind i dit inventory i den tid, hvor det er din mate. Okay, fint. Ja, fordi så vi skal ikke sidde og være kønt, så bare loot i prøvelang tid, og så lige reboot til allersidst. Jeg kunne godt finde på det. Det er derfor, jeg lige vælger at sige det. Ja. Toxic Bimse. Jeg siger bare et eller andet. Nej, det er Nix. Jo. Wait. Den er dipset. Hvis man tager shield, ikke også? Hvis man nu har 6 shield, og man kommer til at poppe en, så har man ikke Nix shield. Du skal have haft 6 samtidig på din inventory. Okay. Du skal sgu ikke herover, mate. Nej, tag tilbage til Frenzy. Tak. Bitch. Hvorfor skulle man nogensinde hjælpe de andre med at give dem lidt shield? Ja, en golden scarf. Wow. Okay. Nej, nej, what? Wow. Okay, det er jeg har grøn på dem, krydser af. Jeg skynder mig til det speedboot herinde, der jeg krydser noget sådan efter i det, I sikkert. Jeg har ikke engang krydset noget af. Nå, wow. Men, man skal ikke krydse af inden, ja. Man skal loot først. Minis! Nej! Så kan jeg ikke holde minis! Wow, dumb bitch! Blå kist! Nej! Sorry! Blå, nej, den er ikke. Jeg har fået krydset 6 nades af, det er det. Så må man godt bruge tingene, ikke? Bagefter man har krydset af. Jo. Jeg har fundet nades, det er det. Det var en dårlig beslutning at lande derude. Godt land, kønne. Mange tak. Kønne, join the party. Jo tak, jeg er ny. Godt joined, kønne. Mange tak. Jeg er glad for at være her. Jeg skal ikke drikke! Hvem er det, der ligger nades i sådan en busk her? Er der nades? Ja. Hvad helvede er nades? Hvem gemmer dem på fugledoksen? Jo! Nej, det er mig, der smidt den! Er grøn pump med? Den er med. Skide godt. Den der, jeg har haft grøn tag. Sådan der. Den her. Jeg kigger ordentligt på den her lort. På fuld skjold, men det har jeg ikke lige lyst til. Og på indsejken, når deroppe, så går jeg ind og dør. Det er så for, han er på vej. Det kunne også gøre, altså det er jo også en strat. Men jeg bliver, det er det. Kønne! Hvad? Nej, du når ikke det. Ej, jeg har ikke en AR. Vent, det er noget lort der. Hvor er jeg hjælpe Bimse? Altså... Bimse, de kommer nu. Jamen altså, hvis ikke vi hjælper ham. Please, lad mig lige åbne de her tre kister ind, når du dør, Bimse. Ja, Bimse, kan du bare lige holde dig i live? Jeg har lige taget mig tid til at fiske, men jamen, jeg fandt lige et adrop herovre. Au! Jeg blev sniped! Det er en DR, ej, altså 4 med. Det er det. Der, ja.
Er en guldbørs med? Den er også med. Nej, men de kommer godt over. Fold da. Han er low. Han er nok. Wow. Skal jeg nok tage det nu, yes. Ah, tak. Det synes jeg ikke. Han blev på ham. Den vil jeg gerne lige have. Alt inden den boks, jeg har brugt. Og flere minis. Og er der minis. Bum, så er de krydset af, du. Ja, minis. Nej, jamen, så kan du blå på dem. Smide dem, og ja. Så kan de andre bruge dem. Ej, sådan fungerer ja, det ikke for nok. Ja, men I må ikke... Nå, der er mere Sofia her. Ej, dejligt. Er en minigun til? Nej, det er ikke. Nej. Jeg har ikke nogen våben. Ja, jeg har en ny plan. En grow attack, kørst til, jeg kan se. Ja, okay. Nej, Benja! Du når ikke lige inden, da jeg får den ind i min inventory, altså. Ej. Hvorfor har jeg alle mand på mig? Ja, men så skal vi over i alle bimse, det er vi nødt til. Ja. Ikke sammen noget som helst op. Nej. Og jeg blev lige snipe uden at blive ramt. Må man godt sammen ting op for, at du ved skyde dem? Nej, vi må ikke ændre vores inventory. Jeg har ikke nogen våben. Ja, der er ikke nogen der. Nej. Jeg tager Bimses kort. Okay. Kortet er samlet op. Nice. Det er en hold okay, ude. Okay, vi må ikke... Ja. Og der er stadig flere. Ja. Han ved ham, det er knock-up. Okay. Det er knock-up. Han er død. Så går hele holdet med over, i stedet for... Man skal ikke stå og camp lootet. Er vi enige om det? Nej. Okay. Helt holdet med. Godt. Man skal være tre mand for at reboot. Men om to er døde, så skal man være to mand for at reboot. Åh, oh, der er folk herinde. Se nu, hvad du har gjort. Bimse, din bitch. Ikke nok. Han er... Oh my god! Okay. Nå, ja, det var kønne, det var... Jeg smed den! Du, nej. Jamen, hvad med den bounce pass, som du lige samlede op? Ja, og hvad med... Jeg smider lige to launch pads igen. Jeg havde et i forvejen, men der ligger to derovre. Så det er første mølle. Lige snart, at den er helt oppe. Men jeg vil vise for den først. Nej, det er ærgerligt. Nu! Go! Nej! Oj! Nej! Hvad er det her? Åh, en guldskar. Åh, launchpads, yes! Nej! Det. Jeg fik grappleren. Jeg fik launchpads og den der. Min mobil går ud. Det er ikke tidspunktet. Tekniske problemer. Jeg har en grøn tag. Er nogen der har lidt Mattis? Oh, en grøn tag. Jeg har ikke noget OB. Jamen det er træls. Ja, hvis jeg dør, jeg kan bare lade mig dø, kan man sige. Det er rigtigt. Jeg kan din blå tag inden da jeg dør. Jeg er lovende lige her. Havde du kustet dem af? Hva? Jeg havde tre launchpads, så jeg har kustet dem af. Nej! Det var en flopper, den har du allerede. Det er en lille army af forskellige ting. Det var min flopper. Og den der der. Nej. Og stadig to i livet inde i flyet. Og der er... Hold, det kommer også nu. Hvad man er af? Jeg tror, så lige har et mål her. En lille burst, jo tak. Jeg har taget de der kister for dig. Nej! Jo, desværre. Der var ellers en lille burst i, hvis du ikke havde sådan en, men det er lidt ærgerligt. Jeg ved, at folk ikke tænker, når de bare ser sådan fire ender løb rundt i hver deres retning. Bare lød af dig, simpelthen. Hvordan er vi stadigvæk lige overhovedet? Det forstår jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. For nok, du kan godt fuck af, kan du? Jeg kan ikke åbne den! Den bugger! Den kunne have pækket! Ja! Nej! Ui! Things you love to see. Det var da en rød en, var det ikke? Den er da guld, den her. Ja. Okay. Nu prøver jeg lige noget skjold. Nu. Så kan jeg tage dem her med. Der er stadigvæk en reboot-bane inden, så... der er folk herovre. Og folk på mig. Ah, men altså, fun dog. Jeg er død. Men jeg fik en! Fun dog har absolut ingen OB. Nej. I må ikke! Nej, det gør vi heller ikke. Ikke nogen inventory inden længere for. Jeg skal bare lige ind i... Jeg er ret langt væk fra ham. Den her ender low ham der, for launcher. Ham der øver, han er nok. Launch på launch. Det er en launch, der er en low. En nok. Nice. En, der er 1 HP, tror jeg. Over. Nu er en nok, tror jeg. Ja, det var den der to. Der er to. Nok. Nice, kønne. Der er en person herinde. Vent, der er tre personer inde på mig. Okay, lige snart. Nej, det er to tilbage. Vi nokker bare den ene, og så går vi bare lige ud. Go. Så samme ting op. Vi har samme ting op nu.
Jeg ved ikke, om den her er en ting, men jeg vil gerne have den. Ja, ja, en boost. Ej, guldtag er ikke en ting. What the fuck? Oh, den der. Jo, det er en ting. Nej, det er det ikke. Det er plumpen. Nevermind. Fuck nok, vi har lige fået det op, jo. Ja, det kiggede bare direkte på mig, men den smidte. Ja, en, der kan komme og holde. Men det her, det tæller. Ja, få ham op. Hvor er han? Der er mere loot overhovedet. Go, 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 go. Det er ikke en. Ja, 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 ja. Ej, og blå tag. Fedt. Altså, jeg går bare efter at dræbe dem, fordi at ellers så får jeg ikke alle pump, du. Er guldskaren taget? Ja, den er taget. Jeg løber stadig rundt med det. Det kan egentlig være pump. Ja, du rundt med to kønne, der kunne vi jo have der. Jo, i noget time. Ja, det kunne være hacks. Der tror jeg popper det med, kan det stadig være her. Prøv, når det er så victory royale, så er det slut. Ja. Ja, nu er det slut. Nu er det slut. Åh, oh, han havde ellers en guldting! Ja, men han... det er okay, men hvor mange items fik I? Hvis jeg bare havde fanget fucking fem af de der dumme små fisk der, så havde jeg haft en række. What? Ja, okay. Ej, jeg mangler... Jeg har 8 items. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. What? Sådan lidt rundt omkring. 15. Åh, oh, fuck af. What? Og hvordan kan du så ikke række? Jeg har 9 items ud af 25. Nej, jeg har en række! Række! Jeg har en række! Hvad? Jeg sidder med en række. Wow. Hvad er det for en række? Vi kører 4 floppers, blå pump, lilla pump, blå tag, guldpistol. Jamen, jeg mangler en lilla pump. Okay, Saki vandt første række. Så er det 2 rækker, eller hvad? Første, ja. Jeg gik og gemte, jeg ved ikke hvor mange big pots forskellige steder, for I skulle finde. Wow. Jeg tror alle har big pots, ikke? Nej. Nope. Jo, man skulle bare have 2, så havde jeg den. Okay. Jeg løb rundt og løb for den tredje. Ja. Ah, okay. Kæft, jeg dog. Det var lidt svært der til sidst, fordi at der var det lidt svært sådan at differentiere, hvad for nogen der var bare smidt af jer, og hvad for nogen som man godt må samle op. Jeg tror, det var taktisk klogt af mig at dø der. Ja, så har jeg sgu også en række, drenge, for helvede. Har du været med? Ja, med Big Pots, det gav mig en række. Jeg troede, man skulle have 3. Man skulle kun have 2, jo. Nå. Jeg drak 2 Big Pots samtidig, efter at åbne et adder. Okay, men det er jo Saki, som stadigvæk... Det er rigtigt. Han var kaldt en lille før mig, fordi jeg var en idiot. Så det ved ikke, hvor lang tid jeg har haft en række. Nej, jeg tror jeg ikke, vi får lov til at lose alle længe. Bare et gæt. Okay, der er elderbank med mange mennesker. Du skal fuck af, skal du. Du skal lade tage mit våben. Ja, yeah, bitch. Han får også et våben! Hvor fanden når det tag hen? Du siger det, og så er det inde i mit inventory, du. Jamen, jeg er død, så jeg må ikke gøre noget. Wow, what? Please, lad mig lige finde et medkit eller noget CV, altså. Det er svært for mig, altså, jeg sidder og krydser af med en hvid farve, fordi jeg nægter at betale 9 kroner for at købe en anden farve. Det er derfor, jeg mistede det andet, for det er sådan, ja. Der skal være det, der sidder jeg i Photoshop. Ja, det skulle jeg nok også have gjort, men nu har jeg på min telefon her. Ja, jeg tager pain, fordi det er trækket mindre. Hvordan kan jeg faktisk få en skar, så den ikke den rigtige skar? Altså, det... Fordi det er svært at få en guld, end det er at få en lilla fond. Du satte nok teamet, den her. Ah, wow, Fondok. Ja, jeg er også meget tæt på at reset det hele. Fondok, han... Nej, det er nok det game her, tror jeg. Fondok, han griefer. What? Ja, fuck. Jeg tror ikke, I får mig op, når jeg dør lige om lidt. Ja, jeg dør i stormen, men jeg er ikke noget hine. Okay. Det gør jeg også. Jeg skal være ærlig, jeg arbejder ikke særlig hårdt for at komme ind i zonen lige nu. Nej, okay. Den er noteret. Bare ikke dø lige pt. Så kan godt være, at du skal nok ikke gå efter fisk. Tæller det at være nok? Er det, når man er nok, at man ikke må loot mere? Åh, der var tredje medkit. Thank god. Så skal jeg ikke løbe rundt med det mere. Nej! Jeg ser lige, hvad jeg ville have fået i den her kiste, om jeg blev totalt skadet. I shaker mig, drenge. Nej. Der er det helt hold her. 3 mand. Quick reboot. Og så efterlader vi fonden nok, mens vi andre vi... Ja, det kommer til at være en lorte position, når jeg kommer op, jo. Ja. Yep. Kan du Ja. det er jo faktisk helt fint. Så hjælper jeg dig faktisk. Ej. Ja, men jeg tænkte nok. Du hjælper os alle sammen, jo. Det er rigtigt. Nu må vi jo også... det er jo faktisk rigtigt nok. Jeg må lige lægge... Åh, en guldpistol! Yeet! Nej. Ja da, og der må også lige lægge... skal lige tjekke. Åh, der er de der også. Og der er også 6 af de der bounce nogen der. Fuck, hvor nice. Jamen, jeg siger 4. Boom, what? Så er det krydset af, du. Er der andet her, jeg skal bruge? Floppers. Jeg mærker, det er mig, der smider den. Det er mig, der smider den flopper der. Ja, men jeg... Okay, så er det fair nok. Jeg kaster lige sådan nogen her. Ja, vi kan ikke se, hvad der er en keysack. Vi finder aldrig ud af det. Ah, der kigger jeg lige. Oi. Kæften, blev du. Kan du hjælpe? Ja, hej.
Hej. Der er godt foran os inde i... You must survive! Og så skal ud i min AR, så den er vundet. Jeg har 50 i min. Og 80 mats. Og de er C4. Den er nok tabt. Jeg finder to kister her. Der var ikke noget i der. Og der var heller ikke noget der. Det er løgn! Hvad? Jeg fik lilla bø, som jeg har haft. Jeg er død. Jeg er klamat. Nej, jeg havde lige fundet også fire. Ja, det kom igen for den nok. Wait, jeg har to rækker. Kæft, jeg er god. Har du to rækker? Ja, det har jeg faktisk. Jeg har faktisk mere end to rækker. Jeg har en gamer på mig. Men det går vi bare går efter fuld plade. Det gør vi nok. Går vi efter fuld plade? Altså, nej, vi går da efter to rækker. Altså, det her, jeg tror, jeg stadig har for længst. Nej, jeg tror det ikke. Nej, nå, okay. Jeg skal sige det i hvert fald. Men jeg er ikke sikker. Jeg er slet ikke sikker. Jeg skal være lige nu. Så det tager jeg som en sejr. Så har jeg to rækker. Råber banko eller bingo først. Ja. Ui, Bimse han flækker en bot, men har puen. Okay. Altså hvis kortet udløber, så er det jo game over, kan man sige. Ja, tak. Kan du ikke tage kortet, fordi jeg... Jeg synes, jeg er meget alene i den vej. Så jeg er på vej derhen. Og jeg må ikke samle noget op, fordi jeg har en... Oh my god, jeg har en gruppestol. Ja. Der får mig ikke op, dreng. Den er over dem her. Så vinder vi bare. Hvad laver du for andre? Han sniper mig jo. Nå, at der ville jeg kunne gøre sådan hjælpe dig ret meget, men det kan jeg ikke rigtig med det her. Der bliver jeg jagtet. Ja, dreng. Der skal gås efter mit kort. Ja. Get fake. Jeg går efter at vinde, Sakke. Jeg går efter at vinde på liv. Masser af plads. De finder os aldrig. Det er nu både bingo og gemmeleg. Det er 2-1 det her. Ej, hvem er det, der siger det? Er skier. Nej, det er funder. Man ved det bare. Stinky. Bror vinde. Bare bugger back, altså. På, hva? Kunne vi have pushet, men det er også sjovt at bare sidde her. Jamen, vi jeg sidder, bare, jeg sidder og pusher lige nu. Der bliver pushet. Ja, det er rigtigt. Det er faktisk det. Vi pusher, drenge. Pres. Og hvem sidder egentlig? Hvem sidder egentlig øverst, og hvem sidder nederst? Det må være den, der gik ind sidst, der er øverst. Ja, det er en lorte situation, I er i. LOL. Jo, du kan se ham. Han er fordi lige oppe. Nej. Kommer du også træne ud? Ej, du er lige match. Nej. Hvordan er du skal farme, eller? Decoys. Jeg bliver strækt på farme. Jeg må godt lige bruge decoys. Det er ikke noget, der går til challengen mere, så må jeg godt lige bare få drille dem. Jamen, jeg er helt led, så. Ja, det er også det. Alle er ligegyldig. Ja. Så har vi flere ender. Nu er vi 6 mod 2. Ej, de er døde. Never mind. Den ene døde. Nej, han faldt ned. Wait, den ene er kommet ned. Han er skaldet. Han er ikke med skjold. Nice. Han kommer også ned. Han har APG, han har APG, han reloader APG'en. Ej. Han... Stop mig. Det er der! Turn Luki Lays off me. Ninja. Oh my god. Okay, så... Kynne, du vandt den her. Med to rækker. Ja. Okay, hvad mangler du items egentlig, Kynne? Hvad? Hvad mangler du items? Jeg mangler... Floppers, dåser, sløbfisk, de små fisk, proximities og sådan lilla og en epic, ja lilla og en guldpump. Hvordan har du ikke fanget nu? Jeg er ikke gået efter fisk. Det er det eneste jeg har. Ja, ja det, jeg kan fortælle at jeg går efter fisk. Jeg har ikke engang halvdelen. Først bare lade en dirty. Jeg havde ikke engang en række. Det er heller ikke kun det, så. Kæft, vi er dårlige, ja. Og du ellers, ikke, dårlig. Du er ellers mesterlooteren for nok. Det er sådan, når vi stadig en teammate, der er nok. Jeg skal lige loot, så kommer jeg og tager dig. Jamen, det er jo det. Det er jo taget fra mig. Jeg kan jo ikke loot nu, når I er nok. Nej, vi har countet for nok. Ja. Nej. Men der er spillere, så er det ikke. Er det? Ja. Jeg skal lige fange 15 small fries. Og nogle dåser også. Åh, der var 5 small fries. Faren, kun 3. Oh, big chest, please, noget jeg kan bruge. Hvor mange gange finder du de der big chests, altså? Ja, men ikke nok. Oh, jeg har nokket her, tror jeg. Nej. Det var godt noget for de der small fries. Det er lige bare med at være lindy. Ja, Bimse. Nej, for hvis jeg dør, så... Bare ja. Stadig på en nating. Nå, det har jeg stadigvæk ikke. Okay, hvad vil jeg gerne droppe? Jeg fanger small fish, fries, fish, ting for days. Hvor mange skal du have? 5?
Jeg har fanget alle dem, jeg skal. Godt. Jeg mangler tre våben. Altså, jeg fejler dem. Det er mig, der gør det. Bimse. Bimse, jeg er dumb, bitch. Åh, jeg fik kun to dåser, din bitch. Nå. Jo, men der er fire af det samme skin, der står og danser på mit kort. Åh, juha, hvor du heldig, at der ikke er noget, der er der, hvad jeg kunne bruge. Jeg er nok det, du. Så er der i hvert fald noget tid, hvor vi må loot igen. Ja. Så kan du hente min fiskestang. Så skal du komme problemer mellem sin bimse. Jeg prøver. Oh, please, lad mig lige finde nogle big ones. Oh, yes, endelig! 6 nades. Det var da også på tide. Og der er taget helikopteren, okay. Jeg fik min dåse! Sådan. Thank fuck. Er du færdig med at fiske, så? Nej, jeg mangler stadig på floppers og slå fisk. Der er folk her. Er et helt hold. Der vil jeg løbe, Kønne. Kan du komme væk, Kønne? Ja, bror. Nå, jeg har fundet de der fire mennesker, hvem som du snakker om. Når de går ud hen mod min box, der er lige over, man kan ikke markere sådan. Der er også en nede ved det gamle lort, der kan snipe. Der sidder bare nogen, der gerne vil vinde i den der box der. Kønne, kan du se dem? Man i den zone, jeg kan høre sådan lidt skud over det hele. Nå, derop. Jo, ja. Ja. De vil gerne vinde. Der var floppers. Nej, han har ikke noget, jeg kan bruge. Okay, hvor? Jeg er... Nej, efter mig. Hvad har jeg gjort, ja? Ingenting. Jamen altså, drenge! Der er helt holdt spag om for mig, fordi... Nej! Det, du sidder på den der, det gør han vinde. Stille, jeg rammer ikke. Okay, ikke fange en sløbfisk. Nej, hallo. Hvad er det, de har bare ikke noget liv? De jagter mig bare. Der er tre mænd på mig. Jeg er fire mand. Jeg er død, og de har drumgun, og de har sky, og de har alt. Det er en i min box. Nå. Så skal der i skimler igen, tror jeg. Nej, det skal jeg ikke. De tager mig. Jeg har ikke blivet mad. Det var mig. Det var i skimler, hvordan er ikke død? Kan du hoppe ned i containeren bag dig? Hvordan? det bliver dig. Jeg har ikke blivet mad, så hopper jeg ud på dem. Det er ikke lige set. Jeg kan ikke lige smadre væggen. Så langt kan Harpoon ikke række, Femse. Stop på tættere sted, jo. Jeg har lidt en shotgun her. Au. Jeg har kun 100. Sådan. Hvor smukt først det der. Der er en, der har en skar der, kørt, det skulle du vide. Okay. Oi. Der er to med skies mere her. Ikke skies, armor. Pis sak, du skulle lige dø. Der var en big chest over ved respawn man. Ja, yeah, det er nok en taktisk genistreg på min side af det der. Det kunne jo godt være. Jeg var med på sweaty, men ikke når der dør. Nej, det er rigtigt. Så var det Kønnes egen idé. Dumme Kønne. Nå, hvad siger du så noget? Oh my god. Sim vil en sjov fjollet. Ja. Nukket en til. Han har headshotet ham derovre for under. Han har headshotet. Nice. Han er knocked. Nu kommer der en tilbage. Han kommer også ind til dig. Nice. Hvad så? Jeg kan ikke mere. Var det fortjent? Nej! Nej. Jeg kan tage sig. Men er de taget væk? Nede til at poppe den der. Gør det ved ham, Kønne. Ja, okay. Mind dig selv. Kom her. Hernede. Holy shit, det er smart. Han nætter så ned. Ej, det kunne være så smukt. Æften rig! Punch kort! Ja, en gang til! Nice! Ja. Punch kort, Kønne! Jeg er forsikker! Ja, men... Korte! Men jeg har det, Okay, du har det. Jeg kan ikke nå det. Tag nu, der er kort, Kønne! Ja, der er metalvæg i vejen! Der er metalvæg i vejen! Nu! Fik du det? Ja, fik det! Hvad er du? Jeg skubber ind over kanten. Han lød ikke. Ja, der er to dernede på det. Skaller ellers den her drumgun. Den ene har drumgun. Fucking hell. En nok. Han er nede, tror jeg. Der er i hvert fald nice. Nice! Hvorfor er det, vi vinder hver game, når vi bare går den nuller? Den tager jeg på mig, fordi jeg lige har lavet holdet. Nej, det er ingen.
lægger en guldskar. Hvad er det så? Nej, sejlis på dig, sejlis på dig. Ja, det var dig, den hente over, ja. Ja, og jeg har faktisk en guldskar, så det er ikke noget problem. Du er der til at spille game her. Jeg synes, vi skal gå ind til Team Rumble. Ja. Skal vi gå ind til Team Rumble? Nej, okay. Så er det bare, hvem der går for det. Og Peter tillader, og så siger vi, er det bare efter det game her, hvis der vi overløber form, så er det score. Eller hvad? Ja, så vi siger det. Oh, han havde Legendary Burst! Nej, nu stopper det. Nej, Bimse, nej, nu stopper det! Jeg står, nej, og så bliver jeg nakket mens. Ja, en Bimse han er ude af løbet. Det er simpelthen træls. Jo, really? Der er Bimse. To man her. Jeg har nok et tre. Jeg har lige fundet... Bimse. Jeg har lige fundet en skar! Op og dør forlammet, så næste spil spiller vi med... Dør man, så dør man. Okay. Hvis der ikke, altså lander sådan nogenlunde tæt på holdet, altså. Ja, selvfølgelig. Jeg havde lige fundet på en pistol og en skar, og så skal du ud. Jeg synes ikke, han spørg skal til. Nej, det er rigtigt. Straf point. Jeg havde ikke været død, hvis jeg ikke havde begyndt at strege den ud. Hvor lander I, drenge? Nej, der er nogen. Jeg lander risky. Lander ved den her værstation. Din svin, jeg synes, du er en svin. Synes, hvorfor der holder lander her? Jeg bliver... Ui. Der er en lama. Har du så bare en lama, så tænkte jeg, det er min. Ja, det er klart. Det tænkte du jo egentlig også, så... Ja, nej, det ikke blame ham. Det var det jo, så synes jeg. Nogle hjerner tænker en, som man siger. Ja. Wow. Det er faktisk mig, jeg mangler både lille og guldprom, så jeg skal bare opgøre den samme prom to gange. Ja, det har jeg også lige gjort. Men så vinder Køne. Nej, fordi... Ja. Nej. Det gør han lidt med mindre. Nu får jeg en lille. Jeg kan også bare finde hold, bare energi, altså bare. Yep. Jamen, altså, for små bitches, bare kom der. Hvor er den der dumme opgørelse? Den der. Nej! Proximities! Proximities! Se, hvad jeg finder der. Den lame min. Så er det. Endnu en lame! What the fuck? Nej. Nå, men jeg fik proximity der. Ej, hvor irriterende, jeg får lige engang upgradet, altså. Jeg er halvvejs igennem, så kan jeg bare høre, der er en anden, der bare kommer tættere på. Så krydser vi lige en lille pump af. Nu skal jeg lige skaffe nok til at få den i guld også. Og jeg kan få big pump nu! Og du er i holly. Han pusher sikkert ikke dig. Og så kommer jeg der ind i midten og skal upgrade mine, ikke? Og så dør de der. Ja. Nu er der snart skar til frontdokken. Yes. Jeg er ude af fisk. Det er egentlig hold i dem, der vil ikke. Jo, det vil der smutter jeg. Hvorfor følger I stadig efter mig? Jeg smitter død. Mates, I skal lade være. Sådan der. Der holdt mig. Ja, nah. I er crazy. Du kan godt lade være. Hvordan? Åh, der var en slør fisk. Der var to slør fisk! Jeg mangler en slør fisk! Ej, det er løgn. Ej! Det eneste, du mangler? Ja. Så er der upgrade til... Nej! Hvorfor er du ikke? Så har du fuld border, eller hvad? Hvorfor er du ikke tager en fiskestang, og så fisker? Jeg er på der vej efter en, jo. Det er den, jeg er på vej efter din spage. Undskyld. Jeg vil gerne vinde. Er der noget vand inden? Okay, jeg bliver nødt til at bare pushe nogen. Der må være nogen, der har en golden RPG et eller andet sted. Jeg mangler kun den. Du kan ikke fiske længere i tid, du. Jeg kan lige på vejen. Bare blive derude og fisk. Ja. Der er vand lige i solen. Ja, nu skal vi lige have den her. Se! Bingo! Nej! Vand du! Første forsøg var ud af ingenting. Åh, det føles godt. Ej! Au! Ej! Så blev jeg sniper, mand. Åh, det var dejligt. Så blev jeg bare sniper. Mit redeeming effect er, og så får jeg PG'en, og så vinder jeg spillere, der kunne dø. Jamen, jeg dør glædeligt herude i sormen, hvis det er det. Og til sidst, så manglede jeg faktisk kun tre ting. Ja. Det er, når man måtte opføre der. Ja, jeg hjælper lidt på det. Men der kunne en kun, der tabte ikke. Det var de her NAPG også. Jamen, NAPG. Ja. Jeg fandt, by the way, en opgraderingshytte, eller opgraderingsstation, der var jeg død. Jeg ved ikke, hvor det var.
Der var der ikke, var der? Hop. Jeg ved ikke lige engang, hvad der er i. Du har ikke set, vi fanger ham. Hop op. Nemt. Jeg fik ham den ene. Jeg er tilfreds. Må du bare huske, uanset hvad, så har du tabt. Så... Altså, hvis jeg får RPG'en og vinder gamet, så, så tager jeg det som et win. Ah. Ikke helt. Nej, ikke helt. Der må du... Det er min der må du bide det sure æble. Men hvis det ikke får til at sove, så er det fint. Ja. No, 110! Hvis... Jeg siger en tomatory. Åh, jeg tror det er. Det der tryhards. Ja. Jeg er nødt til. Ja. Nå, okay, men så Kynne vandt. Jeg mangler et item. Et item. Du mangler... Nej, er det rigtigt? Vent, hvor mange mangler jeg? Nej, jeg mangler 3. Okay. Hvis jeg bare havde landet på dig, ikke? Så havde attention for samtlige teams. Men så havde Bimse nok, så havde han kunne vinde. Ja, true. Hvis jeg ikke havde haft de der tryhard teams, så legit følge efter mig i 5 minutter. Så kunne jeg måske have upgradet min sidste ting. Så jeg manglede jeg kun én. Åh, oh, jeg har bare én ting at sige. Nemt. Mm.